Kan vi egentlig multitaske? Lad os finde ud af det. Lige om lidt, så vil jeg gerne bede dig om at tælle til 10 så hurtigt du kan. Er du klar? 3, 2, 1, start. Okay, det har nok taget dig cirka 2,5-3 sekunder. Hvor hurtigt kan du sige alfabetet fra A til J? Er du klar? 3, 2, 1, nu. Sandsynligvis så tager det da også et sted mellem 2 og 3 sekunder. Det plejer det i hvert fald for folk, når jeg er ude og holde foredrag. Nu skal vi så finde ud af, om du kan multitaske, altså i betydningen, kan du fokusere på 2 opgaver på samme tid. Så det jeg gerne vil bede dig om at gøre, det er at se, om du kan holde både dine tal og dit alfabet i hovedet på samme tid, og så sige dem et ad gangen, altså 1A, 2B osv. Er du klar? 3, 2, 1, start. Okay, vi stopper bare her. Som du nok kan fornemme, så er det her markant sværere. Det tager meget længere tid, fordi du kan ikke tænke på dine tal og tænke på dine bogstaver på én gang, til trods for, at vores tal og vores alfabet er noget af det, vi kan allerbedst. For vi kan ikke fokusere på 2 forskellige opgaver på én gang. Vi kan godt gøre forskellige ting på samme tid. Jeg kan fx godt gå og snakke samtidig, ligesom jeg gør nu. Men det er fordi, jeg ikke behøver at koncentrere mig om at gå, for jeg kan godt gøre det på autopilot. Men at fokusere på 2 ting på samme tid, det kan vi ikke. Det vi i stedet gør, er, at vi kommer til at skifte mellem de 2 opgaver, at vi switch-tasker. Så du tænker kortvej på dine tal, så kortvej på dine bogstaver, så kortvej på dine tal, så kortvej på dine bogstaver. Og det kræver mere af din hjerne at skifte opgave hele tiden. Så når du tænker, hvis jeg nu bare gør de her ting på én gang, jeg har lidt travlt, jamen du når ikke lige så meget. Det er sværere for din hjerne, det kræver mere energi, og det går langsommere. Det er meget bedre, at du fokuserer på én ting ad gangen, selvom det kan være svært.